Ladies and gentlemen, tak for støtten på videoerne. Vi er tilbage baby, i Formel 1 afsnit 6, må det være, af mig, Driver. Tusind tak for støtten på de her videoer. Det er fuldstændig insane. Jeg tror, det er flere tusind likes på hver eneste af videoerne, og de har fået sådan 20.000 plus alle sammen, og det stikker bare fuldstændig af, så tusind tak for det. Jeg sætter virkelig, virkelig pris på jer. Det er fantastisk at sidde ved racing setupet og bare game for jer. Så ja, bare tusind tak for det. Vi skal direkte ind i spillet, fordi vi har fået tilbudt et secret meeting. Jeg ved ikke helt, hvad det her det går ud på, men det er et eller andet secret meeting med et hold. Jeg har ikke helt fået at vide, hvem det er endnu. Det er nogen, som er interesseret. Nu dækker mit webcam lidt her, men Alpine Formel 1 team er kommet, fordi de kunne godt se dig som en potentiel tilføjelse til holdet. Deres race drivers hedder Ocon og Gasly. De har begge to en henholdsvis 11. og 13. plads. De har 2 point og 8 point i championshipet. Wow. Jeg tror, jeg vælger respectfully. Prøv at høre, der er no hard feelings. Men jeg smutter fra det her table meeting. Altså, I kan fortsætte alene. Hey, Megan. Been chatting with some of the team higher-ups, and they're delighted with the loyalty you're showing to the team and the project. Ja. Now's a good time to ask for a bonus. Okay. Or whatever it is you people get up to out of the car. Det vil være en god idé at bede om bonusser lige nu, står der simpelthen, fordi at... hvordan fanden gør jeg egentlig det? Kan jeg overhovedet det? Hun siger i hvert fald, hende der damen, at fordi at jeg bliver ved med at være loyal, jamen så går det bare rigtig, rigtig godt. Dem højere op i hierarkiet hos mit hold, de er rigtig, rigtig glade for, at jeg forbliver loyal. Og ja, så det er cool. Vi behøver ikke at researche noget som helst, fordi det har vi allerede gang i. Vi er ved at researche en kæmpestor ting, nemlig ignition. Hvis vi får researchet den... Okay, all the new parts have been fabricated, and we're going to have them with us for the next Grand Prix. Ja, så Alonso han har sørget for, at vi har fået nogle lidt mindre upgrades, hvilket er super fint. Men jeg er i gang med en kæmpe upgrade, hvilket er... Skal jeg lige se, om jeg kan finde det til jer. Det er... Jeg kan ikke helt huske, hvor det var henne, at jeg upgradede. Det var det inde i powertrain. Ignition system. Det tog 30 dage, der er stadigvæk 20 dage tilbage. Men prøv at se ned i højre hjørne, vores kæmpe bonus, det giver for Aston Martin-bilen, hvis vi får kørt den igennem. Det er kæmpestort. Og lige nu, der kan I se, at Aston Martin-bilen, den ligger lige bag Mercedesen, bag Ferrari'en, og et stykke bag McLaren, og meget bag Red Bull'en. Men I kan se det der lille røde stykke på linjen, det er, hvis vi får upgradesene, så vidt jeg ved, så kommer vi altså til at overhalde Mercedes, måske endda også Ferrari og komme helt op bag McLaren. Vi kommer til at få et rigtig nice boost, når jeg får upgradet de der spark plugs, de der ignition halløj. Så det glæder vi os selvfølgelig rigtig meget til, at jeg får gjort. Men der er desværre en risiko for, at jeg fejler det. Og historisk set, der har jeg været ret uheldig med de her upgrades, hvor jeg simpelthen har fejlet det. Jeg ved ikke, hvor mange gange. Men jeg håber bare, at den går igennem. Men nu skal vi til Sunny Miami, som er sponsoreret Crypto.com. Grineren, det kan jeg huske. LA, var det ikke LA Lakers, der også blev lavet om fra Staples Center til Crypto Arena. Ja, ja, de har penge nok, de der kryptofirmaer. Okay, så lad os se på det. Vi skal til Miami, og der er sprint igen. Hvilket jeg ikke helt fatter, hvad er. Men lad os prøve. Vi spillede det nemlig også i Kina. Og det er sådan noget med, at man kører først en sprint qualifying. Og efter kvalificeringen, der kører man så det her miniløb, og derefter så kører man så det rigtige løb, så det er sådan lidt, det er sådan et flere stages event, åbenbart. Og sidste gang, der fik vi faktisk både point i sprinten og i selve racet. Så det giver os også en masse erfaring on track for os. Welcome back to Miami and welcome to qualifying. Only raw speed will separate these drivers today. Ja, tak, Miami. The question is, who's got what it takes to get pole? Det er en rigtig fed bane. Jeg kan godt huske dengang, den blev tilføjet. Folk var excited, og det var bare fedt at prøve noget nyt, se noget nyt. Og det er en frisk bane, og den er rigtig cool, og jeg glæder mig rigtig meget til at køre på den. Jeg kan selvfølgelig ikke huske den, men det er learning by doing. Vi må se, om vi kan blive catchet op så hurtigt som muligt. Ja, det er rigtigt. Der er bander over det hele. Og I kender mig. Jeg er nærmest altid banderelateret. Ej, okay. Jeg husker ikke, der var så mange bander. Mener I det? Hold nu ferie. Ja. Okay, helt sikkert. Ja. Jeg skal lige have styr på det ret her. Det er rigtigt, ja. Den her langside her, der kan man komme op og køre rigtig hurtigt. Jeg kører 330 plus lige nu. Så hammer vi ind i et morderisk sving, hvor man igen bare har bander til højre og venstre. Så hvis man kører ud over banekanterne her, så kommer man ikke bare ud på grus eller lidt sand, nogle sten,
eller bedste fald asfalt. Nej, man banker direkte ind i en bande her, hvor vores første omgang den begynder. Og jeg er fuldstændig rookie på den bane her. Jeg kan ikke huske den. Jeg kan huske banderne, fordi jeg har helt mange gange på dem tidligere. Men jeg husker faktisk også banen som relativt hurtig. Mange hurtige stykker. Desværre med en masse bander også, men jeg husker banen som relativt hurtig. Altså mange, mange hurtige stykker. Vi kommer lige fra Kina, hvor jeg synes, der er mange tekniske sving. Jeg siger, at den er hurtig, og så kommer vi bare direkte ind i sådan en rigtig træls sektion her. Alrighty, lad os bruge noget ERS. Lad os bruge noget DRS. Bare for at sætte et eller andet omgangstid, som kommer i nærheden af nogle af de andre race drivers. Jeg skulle jo gerne op og hænge lidt ud med Alonso, min buddy, så jeg kan hjælpe ham med at skrabe nogle point sammen til holdet. I hvert fald, ja, den her sektion her, den er så hård. Det var her, vi overtog bilen lige efter sidste gang med alle de her tekniske sving her. Altså, der er de her træls sving her, men ellers synes jeg faktisk, den er fin. Så kommer det hurtigt stykke her. Og det er, hvis der er sådan en DRS-zone, er det ikke det? Jo, det er så. Her der kommer der med til at være nogle angreb. Den her lange, lange DRS-sektor her. Og så stykket efter kan jeg også rigtig godt lide. Der kan jeg huske, man kan få rigtig meget fart i hjulene, hvis man tør. Og lade være med at bremse for meget her omkring. Hvis man tør, så kan man virkelig banke noget fart af her. Og så her. Rigtig, rigtig hurtigt op imod målstregen her. Vi sætter den hurtigste lap, men hvor længe vil den vare? Det ved vi selvfølgelig ikke. Men her, den her sektor her, den kan jeg huske ret fed, hvis man tør. Og så hvis man bare tør, og presse bilen godt ud i det sving der, så kan du faktisk have speederen inden hele vejen her, hele vejen her. Og så skal du selvfølgelig bremse lidt her. Men igen, du beholder rigtig meget fart, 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 holder speederen inden, og nu bremser jeg. Ja, og her kan jeg selvfølgelig ikke helt styre det, fordi jeg ikke er rutineret på banen. Jeg skal lige trænes op i den igen, men jeg kan nemlig bare huske, at man kan altså køre rigtig hurtigt. Mange af de her steder her. Ja, vi har ikke mere brændstof tilbage, men det ser heller ikke ud til, at jeg kan sætte en hurtigere tid anyways. Jeg tror ikke, vi slår vores første tid anyways. Medmindre vi er helt guddommelige i de her sving her, så tror jeg ikke, vi gør noget som helst ved vores første tid. Bum. Vi er faktisk 800 millisekunder bagud i forhold til vores sidste tid, kan jeg se op i højre hjørne. Og det er fair nok. Det er fair nok. Så vi går altså med lige nu en anden plads. Hovsa badovsa. Jeg tror bare lige, vi trækker os fra løbet. Jeg tror, vi siger, at den første lap, der var fint nok. Vi kommer alligevel ikke til at forbedre den. Her var vi lige ved at torpedere Hulkenberg. Det var ikke lige så godt. Men hey, vi ramte ham ikke, så han kan ikke klage. Så vi blev skubbet ned på en anden plads. Jeg frygter, at vi kommer længere ned. Lad os se, Alonso helt ned på 9. plads. Lidt ærgerligt for ham. Og jeg tror måske, vi fik lov til at beholde anden pladsen. Nu så jeg ikke helt, hvad der skete, men jeg tror faktisk, vi får faktisk lov til at beholde en fræk andenplads lige bag Verstappen. Det synes jeg ikke er helt dumt, det der Johnny to the Jesus. Vi får altså en rigtig god startplacering. I sidste løb i Kina, der lå vi jo bag Verstappen. Kunne absolut ikke hente Verstappen, men vi lå bag ham på en anden plads. Og ret solidt endda, fordi dem, der var bag os, væltede ind med at være en McLaren, jeg tror det var Norris, kunne heller ikke fange os. Så vi havde sådan et smørhul med, Verstappen er alt for hurtigt, men Norris og de andre var også for langsomme. I hvert fald i Kina. Men nu må vi se, om det samme gør sig gældende her i varme, varme Miami. Jeg glæder mig i hvert fald allerede nu til at få kørt det. Så vi har altså kørt sprint qualifying, og nu skal vi så køre selve sprintet, som er 7 laps. Og så skal vi køre en qualifying igen, og så skal vi køre selve. Det er sgu lidt noget indviklet bøvl det her, men det er også meget grineren. Det giver nogle lidt længere videoer, og jeg synes, det er meget grineren, fordi det er et lille løb, som giver lidt point, og så kommer det store løb, der giver rigtig mange point. Jeg ved ikke, hvorfor der er nogen løb, der er sat op på den her måde. Og jeg når faktisk ikke at se jeres kommentarer på sidste video, hvor I helt sikkert forklarer mig det, fordi at den her video er optaget lige i røven af den sidste video. Så de er optaget samtidig, så jeg når ikke at se kommentarerne på sidste video, som også var en sprint-video. Men her kommer der et miniløb, hvor vi først skal konkurrere om lidt point, og så kommer det et fuldløb, hvor vi skal konkurrere om endnu flere point. Så vi får lov til at få nogle laps ind på Miami i dag. Og det går nok. Vi vil gerne have nogle point, især inden vi skal til
Welcome to today's sprint. Voldemort, som jeg Let's kalder det. Let's run you through the driver grid order and alongside. Og med Voldemort mener jeg Monaco. Right, mate, I know. Fordi Monaco får vi en sidste plads og sætter jeg ved ikke hvor mange point til. Vi holder klotchen inde. Ligger bag ved stappen, men foran Norris. Får lidt en skidt start her, eller hvad? Hold da ferie, vi får en rigtig skidt start her. Norris banker ind. Jeg prøver at lade være med at ramme nogen. Jeg kommer bredt. Åh, nej, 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 nej. Og jeg bliver simpelthen skubbet rundt bagfra her. Hvad er det, der sker? Der er et eller andet, der hamrer ind. Hvad er det, der foregår her? Det er fuldstændig masse crash okay, her. Okay, and that's a red flag. Red flag. Keep the delta positive, and let's have you straight into the pit lane, please. Ja, jeg kan ikke rewind heller. Jeg kan ikke rewind. Der er red flag på banen. Alt er kaos. Hvad sker der? Red flag session okay. Stop. Gjorde det samme i sidste løb. Stop. So let's think very carefully about our strategy for the rest of this race. Right. Hvad sker der? Again. Og vi starter på lap 3, og jeg starter helt ned på hvad? Jeg starter helt ned på 13. plads, efter jeg er involveret i det der crash. Jeg kommer elendigt fra start, og jeg bliver roteret rundt i svinget derned, og nu kommer jeg til at starte. Jeg ved ikke, hvor langt tilbage. Her hvor jeg ser en grøn bil, den har jeg ikke set i en evighed. Jeg får en warning for at exceed track limits, men han kører jo aggressivt ind foran mig. Jeg får en advarsel for at kollidere med Sue. Remember to adjust your ERS mode and your MFD if you need to. Det her, det er noget rigtig, rigtig, rigtig skidt. Vi får en vanvittig dårlig start på det her løb her. Han kører godt nok aggressivt, ham der Sue, det må jeg bare give ham. Peggy Sue her. Ej, jeg kommer godt nok lidt bredt her. Lidt meget bredt. Og så er banden der. Jeg kan ikke komme ud over banehalvdelen, hvis jeg rammer banden. Så dør jeg. Let's use overtake and burn off some of this energy. Ja. Albon. Ind og fange noget slipstrøm. Norris hans bremser, de... Så det røg helt vildt op fra en spil, her hvor vi skal til at køre sig op igen. Hvad sker der? Vi får en elendig start. Ej, okay, hvad... Vi får en elendig start. Vi bliver snurret rundt bagfra. Og så er der red flag. Vi starter ned på en 13. plads, og alt er bare lort. Alting er bare lort lige nu. Det er virkelig skidt. Kom så. Divebomber i hjørnet her. Lidt for aggressivt måske. Ja, lidt for aggressivt divebombing. Verstappen sætter hurtigt omgang side. Ikke noget nyt der. Jeg bliver nødt til at give plads her. Er der nogen ved siden af mig? Ja, det er der. DRS has been enabled. DRS is now enabled. Hvad siger du til det, Ocon? Skal vi danse? Ja, lad os danse. Hvor er det vigtigt, at vi får indersiden der. Vi er lidt langsomme her, fordi vi ligger pøler konstant med de her andre drivers, men lad os bare... Og så vi kan holde et rimeligt pace her. Ja, det er sving, der begynder at respektere lidt mere. Det er en god idé, for jeg plejer at komme lidt for langt ud over kanterne her. Jeg synes faktisk, banen den er rigtig, rigtig fed. Og synes også nok, der er nogle muligheder for at angribe på den. De kæmper derop. Det er Norris, min ærkerival fra McLaren, som kæmper derop. Han prøver at passere Gasly, men Gasly forsvarer. Det er super vigtigt for os. Fordi så slipper Norris i hvert fald ikke væk fra os, umiddelbart. Okay. Ikke verdens bedste sving, vi kommer ind i der. Vi har Ocon bag os. Vi har stadigvæk Sue bag os. Det er show, eller hvad helvedes han hedder. Vi har ikke nogen DRS på Norris, hvilket er katastrofalt for os her, hvor Ocon han kommer tættere og tættere på. Den kæmpe langside, Ocon han skyder op. Prøv at få noget slipstrøm på os. Jeg bremser rigtig hårdt ned, men er det nok? Jeg bremser lidt sent, synes jeg. Men det går faktisk, hvad starten sætter hurtigt til omgangstid her, hvor vi ligger bag McLaren-bilen. Vi vil så gerne op og lege med Norris, men kan vi komme derop? Det er spørgsmålet. Vi har fået DRS på Norris nu, ser du så? Hvilket er rigtig lækkert. Ja. Ja, tak. Jeg synes faktisk, vi kører okay hurtigt her. Jeg synes faktisk, vi kører rigtig pænt til her. Og vi kommer helt op til Norris nu. Jeg synes faktisk, vi kører rigtig pænt her. Jeg synes faktisk, vi kører så pænt, at man kunne måske overveje en inderside. Jeg kommer til at ramme ham lidt. Kom ud og... Front wing damage er reduced, så vidt jeg husker. Vi bliver angrebet bagfra her. Åh, nej, åh, nej, åh, nej, åh, nej, åh, nej, åh, nej. Det går fuldstændig galt, det her.
Ocon kommer nu op og angriber. Okay, we've lost a position. That's us down a place. Han forsvarer. Vi angriber aggressivt tilbage. Bremser rigtig sent her, men jeg tror faktisk, det lykkes. Og for Ocon er os her. Hold nu ferie. Hold nu ferie et løb her. Okay. Rolig. Dybe indåndinger, Johnny to Jesus. Dybe indåndinger. Det var lidt for vildt, det der. Hov. Ah, okay. Hvad skal jeg gøre? Så starter den med rewind, hvor jeg skal klappe bremsen. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Jeg kan jo ikke... Hvad skal jeg gøre? Jeg kan jo ikke flashback længere tilbage. Okay. Okay. Jamen, vi kører aggressivt. Og nu tager vi godt nok straffen for det. Nu tager vi godt nok straffen. So with the sprint concluded, join us next time for qualifying. And of course, the main event. This weekend's Formula One Grand Prix. Det er lidt noget skidt, det her. We'll see you next time. Det er lidt noget skidt, det her. Så igen, det er ikke så mange point, vi går glip af, men vi går glip af point her, hvor Red Bull selvfølgelig vinder. Hamilton får point, Sainz får point. Heldigvis får McLaren ikke så mange point. Piastri får 3, og Norris får kun 1. Så rigtig godt, Alonso ligger der i smøghullet og sørger for, at vi får nogle point. Men samlet set tror jeg faktisk mig og Norris og Piastri, at vi ligger rigtig, rigtig tæt i standings efter de point, der er. Norris han ligger lige bag ved mig. Jeg laver simpelthen en did not finish. Jeg kunne ikke komme ud af den der, fordi mit rewind vil ikke tillade. Jeg får minus XP her. Min racing skills går nedad her. Et rigtig, rigtig skød løb fra mig. Og vi bliver simpelthen nødt til at gøre det bedre i det store løb. Men jeg synes, det er fair nok et eller andet sted. Altså, at jeg tager straffen for at køre for aggressivt her. Jeg kører mig selv af banen, og det synes jeg faktisk, jeg skal have en straf for. Jeg synes, det er okay. Heldigvis går vi ikke glip af det fulde antal point fra det fulde løb, men vi tager nok en hård straf her. Øvers. Det var lige godt, satans. Det var ikke godt, det der. Det var ikke godt, det der. Jeg synes også, de kørte... Godt nok ærgerligt. Vi starter jo... Welcome back to Miami, and welcome to qualifying. Vi starter på P2. Vi starter P2, man bliver simpelthen snurret rundt i starten der. Vi er involveret i det ene uheld efter det andet, og vi skal måske lige til at... Kør lidt mere sikkert her, Johnny. Nu en dead not finish, det er simpelthen ikke godt. Det er ikke i orden. Det er ikke i orden, Johnny. Nu skal du sætte en god qualifying her, Johnny. Men for guds skyld, du har kun én chance. Lad nu være med at køre ud over banegrænsen et eller andet latterligt sted. Bremser i god tid her. Jeg skal simpelthen ikke risikere noget nu. Jeg skal til at køre lidt mere sikkert nu. Altså, det har været alt for aggressivt. Jeg har bare været gunslinger. Det vilde, vilde vesten. Det har simpelthen været for vildt. Nu har vi én chance her, hvor lappen den er begyndt. Vi er 5 sekunder inden i den. Og smukke Miami. Det ser ud til, solen den er på vej ned her, eller hvad? Den er 6, tror jeg, elsker jeg virkelig. For der kan vi få noget fart uden den helt store risiko, medmindre der ligger en lige foran sig. Her der linder jeg speederen. Man prøver at lade være med at bremse alt for meget. Og så er det først i udgangen af det her, at jeg sådan skal lige bremse lidt ned her. For at komme rundt i det sving her. Ja. Jeg er blevet mere tryg på banen, afgjort. Men hold op, jeg skal tage mig sammen nu. Vi er allerede bagud, og racet er ikke engang begyndt endnu, fordi vi simpelthen ikke fik point på sprint-racet. Det er rigtig træls. Heldigvis Alonso gør gode figurer. Sørg for, at Aston Martin kommer på tavlen. Det her sving her, det har jeg dårlige minder om. Mareridt om. Ja. Og hvem er det, vi har? Det er Ricardo, der sætter den hurtigste tid indtil videre. Skud til ham. Den her sektor, den er simpelthen så teknisk svær. Bruger ERS'en ud af den. Ja. Så må vi se, hvad der sker. Leclerc i Ferrari'en. Ja, tak. Jeg føler mig rimelig godt tilpas med min lap. Jeg føler mig sådan rimelig godt tilpas med min lap. Det synes jeg faktisk, jeg har gjort sådan rimelig godt. Føler det okay. Bruger bare en masse ERS her inden DRS-zonen.
Og jeg sætter faktisk den hurtigste lap. Og jeg føler faktisk også, at jeg kørte meget solidt der. Det synes jeg, jeg gjorde. Synes, vi lagde en meget solid lap for dagen. Det var ikke sådan en crazy en, hvor vi satsede alting og var ud over banderne. Jeg synes, det var stille og roligt. Kunne godt have gjort det hurtigere, men en solid lap, hvor vi ikke satte sig alt for meget. Beholder vi P1? Det er jeg ikke sikker på, vi gør, men vi... kæmpe lap for Norris. Det er rigtig godt gået af ham. Så hvis vi keeper P4, så er jeg rigtig glad. Altså P4, det er jeg rigtig godt tilfreds med. Nu skal vi bare lige have kørt noget sikkert ind her. Og jeg tror simpelthen, at vi... Jeg tror simpelthen, at vi beholder vores P4 her, hvilket er kæmpe. Nu skal vi simpelthen have banket nogle point afsted her. Ja, og Alonso, det er simpelthen flot, det der. Altså, han ligger deroppe bag Verstappen. Det må jeg bare sige, hold kæft, det er stort. Så stort. Kæmpe skud til Alonso. Jeg ville ønske, at jeg havde min Elgato Stream Deck, så jeg trykker på airhorn og shotgun-effekten. Lækkert. Vi har altså også noget experience points, vi skal have kørt ind igen her, fordi vi sidder med så meget minus efter den skrækkelige sprintomgang, vi havde der. Vi bliver godt nok lige... Vi kørte aggressivt. Altså første gang, der kører vi så aggressivt, at vi kommer op foran i feltet, og så bliver vi snurret rundt midt i alle de overhalinger der. Og anden gang, der kommer jeg bare alt for aggressivt ind i et sving og smadrer min bil. Sådan det. Lad os nu bare lige se, om vi kan få det bedste ud af de her 20 laps på smukke Miami. Altså, det skulle gerne være høj solskin, som vi kan lide det. Varm asfalt. Og en varm fod til at bare smadre den der speederpedal godt i bund. Men ikke for meget. Vi skal ikke... Hvis vi får en did not finish igen her, det vil være katastrofalt for Aston Martin. Det kan jeg simpelthen ikke... Nu har vi lige gjort det så godt, vi blev nummer 2 i sidste løb. Og vores Drivers Championship medalje er simpelthen i frit fald her, fordi vi ligger nummer 2 samlet set. Vi er nemlig heldige, at den anden kører for Red Bull. Ikke Verstappen, men Perez. Han udgik i sidste løb, hvor vi virkelig fik nogle point på ham. Så mig og Norris, vi ligger lidt og bakser der på sølvmedalje, bronzemedaljepladsen i Drivers Championship. Men allerede nu kan jeg jo godt se, at jeg har sat nogle point til, fordi jeg ikke har placeret mig i sprinten. Welcome to the Miami International Autodrome. Ja, tak. Home of the Miami... Okay. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Vi skal ikke crash. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position. Ja, tak. And Fernando Alonso completes the front row. Ja, tak. Looking down the rest of the grid, we have Norris. Frostbite. Well, it's Frostbite. Been a long time since I last worked with you. Good to see you again. Fordi jeg bare kører iskoldt. Frostbid. Okay, mate, I know it's tough in there, it's hot in that cockpit, but your tires are even hotter. Okay. So you're gonna have to work extra hard to keep them cool, Im. Ja, der er rigtig varmt i dag. Okay, den her gang, Johnny, vi skal ikke have noget crash, det mener jeg. Ikke noget crash. Jeg får en god start den her gang. Kommer op bag Alonso. Jeg trækker ind. Alonso. Okay, ja. Jeg ligger på ydersiden, men er det... Hvem har jeg på? Har jeg nogen på siden af mig? Nej. Vi ligger bag Alonso. Verstappen. Får en kongestart. Vi overhaler Ferrari'en. Ferrari'en, han ligger med Norris bag sig. Vi ligger bag Alonso. De to Aston Martin-biler i top 3. Hvor er det smukt at se Alonso skud ud. Det er sådan her, jeg kan lide det. Det er sådan her, jeg kan lide det, Alonso. Vi har fået opgraderinger på bilen, tak at være dig, Alonso. Jeg er også i gang med at opgradere vores Ignition, som giver os en kæmpe booster. Men den er først klar om de 20 dage, som sagt. Men jeg synes godt, man måske kan mærke lidt, at bilen den har fået nogle stærke upgrades her, hvor jeg skal passe på dødssvinget her. Jeg synes faktisk, at Alonso umiddelbart kører ret hurtigt. Nu kommer det her rigtig svære tekniske sted her. Ja, og så skal vi gerne have lidt fart på her, for det er langt siden. EAS er ud af den. Leclerc ligger lige i røven af mig. Vi har en Ferrari lige i grotten heroppe, pøllegrotten. Der er ikke noget DRS endnu. Her, hvor jeg faktisk synes, jeg henter Alonso lidt. Jeg bruger også rigtig meget EAS, måske lidt for meget. Bremser i god tid, for jeg har ikke lyst til at skal ramme Alonso selvfølgelig. Vi konkurrerer blandt hinanden, men vi er dog på hold sammen. Vil helst ikke have, at han udgår, eller jeg udgår. DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. All right. EAS er ud af den zone her.
Prøv lige at se, hvor meget fart jeg er på her. I slipstrømmen af Alonso. Jeg linder faktisk lige speederen her. Ellers ville jeg have ramt Alonso, tror jeg. Jeg har rigtig meget fart på her. Jeg kan lide det. Jeg har rigtig meget fart på her. Ja. Vi kan sagtens få en overhældning på Alonso, tror jeg. Vi skal bare lige vælge vores kampe med omhu her. Vi skal vælge vores kampe med omhu. Spørgsmålet er, har Alonso DRS på Verstappen? Det vil være smukt. For så kan vi begge to måske hente Verstappen. Det er det kongeløb. Mig og Alonso. To Aston Martin-biler jagter Red Bull-bilen. Vi har ikke kunnet snakke med ham overhovedet. Han har været langt, langt foran os i næsten alle løbene. Men her følger vi altså med ham. Begge Aston Martin-biler. Hvor er det storartet. Alonso kører virkelig også bare fantastisk. Godt at se. Og så kommer vi ind i en DRS-zone her. På langsiden. Kommer der et angreb fra Alonso? Kan jeg følge med? Vi har DRS. Verstappen har ingenting at gøre godt med. Vi har lagt god afstand ned til Ferrari'en. Her kommer vi bravende op igennem langsiden. Åh, Verstappen, han holder den. Uden DRS holder Verstappen os på afstand. Men kan der blive noget? Her kommer vi ind i den hurtige zone. Og den her gang har vi altså noget DRS på. Kom så. Fernando's just posted the quickest lap of the race. What? Fernando Alonso får måske et ekstra point, hvis han kan holde den der som hurtig omgangstid. We're increasing our gap on the car behind by around a second a lap. Fernando Alonso med den hurtigste tid på dagen. Ja tak, jeg kan lide det. Jeg tror faktisk godt, jeg kan gøre det hurtigere. Hvis bare jeg lige regner den tekniske sektor lidt bedre ud her, så kan jeg godt gøre det hurtigere, tror jeg. Det tror jeg godt. Kom bare. Ja, tak. Jeg har faktisk... Kom så. DRS. Han er ikke rigtig til at snakke med dig op i Red Bull-bilen. Åh, det er faktisk godt sving for mig, det her. Jeg bremser helt perfekt. Bremser sent, men ikke for sent. Og prøv at se mig nu. Ligesom gulddrengen ville have sagt det. Se mig lige nu. Jeg synes faktisk... Ja. Ja. Jeg synes faktisk, det er okay, det her. Kommer lidt skarpt ind i det sving der. Men det går, vi har 2,5 sekunder ned til Ferrari'en. Det er som om, at vi har startet vores egen top 3 her. Hvor vi altså har trukket lidt fra feltet. Prøv at se, vi ligger heroppe. Trip, trap, træsko. Men vi har 2,5 sekunder ned til Ferrari'en. Men Alonso, han er den hurtigste mand på banen. Man kan ikke helt komme op og udnytte DRS'en. Hvorfor? Fordi Red Bull-bilen bare er ulækkert hurtig. Det er en rigtig hurtig bil, Red Bull-bilen. Nej, fik Alonso den igen nu? Okay, jeg blev så imponeret, jeg kom til at køre lidt ud over svinget her. Fik Alonso den hurtigste tid igen nu? Han forbedrer den simpelthen. Okay, men han har selvfølgelig også DRS'en, som Hamilton ikke har. Men det plejer ikke at stoppe Hamilton, han er bare generelt røvhurtig. Men Norris, eller undskyld, Alonso, vi skal jo altså have gjort noget ved det her. Vi skal op og udfordre ham, skal vi ikke det? Jeg kan se Norris apropos, som vi kører mod på femtepladsen. Og der må han meget gerne blive, han skal ikke højere op. Hvad så Alonso? Alonso? Alonso, overvejer den. Trækker ud. Sidste øjeblik trækker han ind igen. Verstappen bremser de overstyrer her, eller skal der? Overstyrer, jeg siger bare nogle farveudtryk, jeg ikke ved, hvad det betyder. Alonso kommer ind foran ham. Vi ser altså, hvad Verstappens bremser, de ryger. Hans bremser, de laver lock-up. Jeg tror, det er det, det hedder. Locked up, ligesom Akon. In jail med de bremser. Og Alonso skyder på ham. Hvor er det sindssygt. Han kommer altså ud. Verstappen, han... Det ryger fra dækkene i svinget. Men hvad så nu? Nu har Red Bull-bilen DRS, og der bliver altså nok angrebet tilbage fra Verstappen nu. DRS'en kommer på. Bum. Alonso ligger 1,2 sekunder foran mig, men der er Verstappen med DRS'en. Red Bull-bilen er ikke til at snakke med igen nu. Men Alonso prøver at forsvare. Hans bremser låser op, og han blokerer faktisk mig. Jeg kunne have lagt på en smuk, smuk inderside der, hvis ikke det var fordi Alonso, han kommer til at bremse ind i svinget der. Og jeg tror faktisk, Alonso mister ret meget tid til Verstappen på grund af det stunt, der han prøvede altså at forsvare pladsen ind i svinget. Det var så tæt på, at han holdt langsiden. Det var så tæt på, at han holdt langsiden. Hvis han havde holdt den langside der, så kunne han måske have brugt lappen på at få lidt mere luft ned til ham, så han ikke ville kunne overhale ham på næste langside. Måske. Men desværre, Red Bull-bilen, og først den har DRS, så den er altså simpelthen for hurtig. Det er den bare.
Vi har nu 4 sekunder. Nej, vi har ikke 4 sekunder ned til Ferrari'en. Vi har nu 4 sekunder ned til en McLaren. Og det vil altså sige, at Norris, han kommer hjem med flere point, end vi har lyst til at give ham. Igen samme sving. Han ligger helt oppe bag ved ham. Alonso overvejer den. Smukt kørt, Alonso. Sidste løb havde vi ikke noget pit, på grund af, at vi havde flag. Og det, men det kommer til at være rigtig kritisk pitstopsene den her gang. For hvis vi ligger så tæt her og helt ind i pitstop-sektionen, så kan det blive rigtig tæt. Ej, jeg tror faktisk ikke, jeg har DRS på Alonso. Kan det passe? Nej. Alonso kører super hurtigt lige nu. Jeg kan ikke følge med ham. Jeg har ikke DRS på Alonso, som vist nok kommer med et angreb her, eller hvad? Han kan ikke helt komme op til ham. Jeg har ikke DRS på Alonso. Hvor sindssygt er det lige? Han kører satme hurtigt lige nu. Og hvad betyder det? Jamen, er vi nok blevet nødt til at satse lidt mere? Altså, jeg har jo sat mig for, at jeg skal ikke have endnu en did not finish, så jeg kører sådan lidt mere konservativt. Men hvis jeg kommer uden for DRS-range, så er de væk fra mig. Og så kommer Alonso til at cementere sig i det her løb som, hey, måske vi skal til at kigge lidt mere på Alonso som vores første kører. Og den er jeg jo heller ikke glad for. Jeg vil rigtig gerne være nummer et her på holdet i hvert fald, som udgangspunkt. Og nu ser vi det. Nu ser vi direkte et resultat af, at jeg prøver at køre lidt mere til den. Og det er, at jeg slet ikke kan styre den i svingene. Og det er noget rigtig skidt, det her. Jeg har ikke DRS. Ej. Og nu er jeg ved starten 2 sekunder foran mig. Jeg er i vanskeligheder her. Nu kommer vi ind i svinget, men den her gang, der har Verstappen altså langt mere plads til Alonso, og Alonso er ikke i nærheden af at kunne lave et move på ham. Desværre, Han har lidt løbet en gang, men det var ganske kort vej. Det var det. Hvad så med langtiden her? Jeg tror måske godt, at Alonso han kunne komme ud med noget lækkert DRS. Jeg prøver i hvert fald at komme ud. Og jeg har simpelthen ikke DRS på ham. Jeg kan ikke følge med. Jeg skal have kørt det her ind igen. Er du sindssygt, jeg skal køre det ind igen? Ellers så stikker de af fra mig. Jeg mister tid på langsiden. Fordi han lægger DRS'er den op bag Verstappen. Han har stadig et halvt sekund op til Verstappen. Han kan ikke hente ham. Verstappen kører fra Alonso på langsiden igen. Lidt et dårligt sving for mig der. Vi skal simpelthen køre så godt vi overhovedet kan. Jeg bliver nødt til at satse lidt mere her. Vi skal selvfølgelig ikke køre galt, men jeg er 2 sekunder bagud nu. Vi skal selvfølgelig ikke køre galt, men jeg skal simpelthen til at give den noget mere gas her. Den her sektor her, den er jeg god til. Det er her, hvor jeg snakker om, at jeg næsten kan holde speederen ned her. Og det skal jeg altså til at arbejde lidt mere med. Det der speeder der. Jeg synes faktisk, jeg henter Alonso rigtig pænt her. Har en god sektor her. Men ikke DRS. Og han har 800 millisekunder op til Verstappen. Han er lige ved at miste DRS'en til Verstappen. Hvis Verstappen kommer ud af den der DRS-afstand, så ser han ham aldrig igen. Jeg tror måske godt, jeg kan køre den her DRS-afstand ind igen. Men det kan Alonso altså ikke på Verstappen. Hvis først han lader ham slippe væk, så er han væk for evigt. Så ser han ham ikke igen. Det tror jeg simpelthen ikke på. Det er han for hurtigt til. Ej, jeg er så tæt på 1,2 sekunder. Man skal være inden for det her ene sekund for at få DRS'en. Og det har jeg bare ikke. Jeg fik dummet mig gevaldigt i de sving der, hvor jeg satte lidt for meget, og så kom jeg for meget bagud, og nu kan jeg simpelthen ikke bremse ret sent her. Fordi jeg prøver at få et eller andet til at ske her. ERS er ud af svinget. Prøver at udnytte hele banen. Jeg har 1,4 sekunder op til ham lige nu. In this lap. Push now. And gap to the car in front. 1.5 seconds. Nu kommer de meget, meget afgørende pitstops her. Vi skal have et optimalt pitstop her. Det er millisekunder, der afgør det her lige nu. Jeg synes faktisk, jeg gør det rigtig godt i den her sektor her. Okay, mate. Fernando's ahead of you. Yeah. Come on, mate. This is it. Let's try and get past them quickly. Jeg har DRS på ham nu, tror jeg. Og det har jeg. Så nu kommer vi altså til at hente ham lidt igen her. Jeg har DRS på ham igen. Nej, jeg fik ikke slået det til.
Nej, hvad? Jeg fik ikke trykket. Hvad? Ej, det er skrald. Det er skrald, det er skrald, det er skrald. Jeg fik ikke trykket på DRS'en. Åbenbart. Men jeg skulle gerne have den igen nu. Remember, box this lap. Keep an eye on your distance to the speed limit line as you approach and make sure you don't speed. Og bum, vi har DRS nu. Hold nu kæft, det er tæt heroppe. Det er faktisk sjovt. Der er ikke rigtig sket så meget sådan placeringsmæssigt, men alligevel så føles det som et vanvittigt godt løb, fordi vi bare ligger så tæt heroppe og kæmper. Og det er marginaler, der afgør det. Okay. Up to speed now. Let's get some heat into those tires. Okay, okay. Okay, forget the targets for now. We've got to focus on the pit stop. En. Ja, optimal. Godt, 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 godt. Og de pittede ikke vel. Nu skal jeg bare passe på, at jeg ikke bliver bremset. Okay, mate, that's it. Go, go, go. Kæmpe pit stop. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. Kæmpe. We're happy with that one. Kæmpe pit stop. Kæmpe pit stop. Kæmpe pit stop. Rigtig godt pit stop. Nu skal jeg lige passe Look på. Look after these tires now. We want to finish the race on this compound. Ja, kæmpe pit stop. Kæmpe pit stop. Hvornår er det, jeg tager over her? Det synes jeg altid er sådan lidt weird, hvornår man tager over. Hvorfor ligger jeg så meget alene? Er det, fordi jeg ligger helt nede bagerst i feltet nu, hvor bilerne de åbenbart har syg afstand til hinanden? Eller hvad sker der? Ej, okay. Hvad sker der her, Johnny? Kan du fortælle mig det? Kan du fortælle mig, hvad fanden der sker, Johnny? Okay, så jeg ligger helt nede på en 13. plads og sutter rundt nu. Og venter på, at de andre pitter. Problemet er, hvis jeg kører en fyr op her, helt op bag ved ham, som man siger, helt op bag ham her, så kommer han til at bremse mig. Han kommer til at bremse mig gevaldigt. Så det kommer til at blive så afgørende. Hvor kommer de andre til at være, når de kommer ud af pitten? Åh nej, ikke ham her igen. Jeg har mareridt om ham her. Mareridt, I tell you. Ham her fyren her, ham har vi allerede kørt ind i en del gange og omvendt. Teammate is in Fernando's the pits. In the pits. Så kan jeg jo godt se, at det er rimelig kritisk, at jeg kommer i hvert fald lige bag ved ham nu. Helst foran ham. Og Sue kører ikke i pit, han kommer til at bremse mig nu. Vi har DRS her. Det kommer faktisk måske til at gå endnu hurtigere så. Jeg bliver nødt til at gå efter den. Overstyr den lidt, eller hvad det hedder. Hvor er Alonso? Hvor kommer han ud henne? Er det her? Oh my god. Fernando is in for his stop. Nå, han er inde nu, eller hvad? Hvad? Hvad sker der? Okay, mate. We want to make sure we're saving some ERS, so let's try and charge it up now. Så jeg ligger nummer 6 lige nu. Hvor fanden er Fernando? Jeg er helt oven på gulvet lige nu. Hvad er der sket? Eller er det først nu, han kører ind? Altså ligger han stadigvæk deroppe nummer 2, men er ikke kørt ind endnu? Er det først nu, han kører ind, eller hvad? Jeg troede, han var inde. Åh, oh, kom on. Ej, nej, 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 hvor er det skidt? Puh. Okay, push, push. Gap to the car behind. 2.6 seconds. Okay, så jeg ligger nummer 6. Jeg har Sainz foran mig, Russell foran mig. Her ligger der en masse biler her. Og er det nu, han kører ind, eller hvad? Alonso, Verstappen. Er de kørt ind i pit nu? Så skulle jeg jo gerne se dem her, ikke? That was the fastest lap of the race. Keep this up. Well done. Fastest lap, ja tak. Jeg synes endda, jeg lavede store fejl. Gap to your teammate behind. 6.5 seconds. Hvad? Har jeg 6 sekunder ned til Alonso lige pludselig? Og hvad starten? Hvad er der sket? Hvad er der sket? Hvad i alverden er der sket, mand? Piastri og Norris ligger nummer 1 og 2. McLaren ligger nummer 1 og 2. Men jeg tror, det er fordi, de... jeg tror, det er fordi, de har selvfølgelig ikke været i pit endnu. Og det skal de. Her er der en, der logger op med breaksene her.
Great stuff, mate. You hit the target well there. Nice one. There's a long way to go in this race, though, so keep your head down. Selvfølgelig. Jeg lader bare være med at bruge min IRS for lige at charge den op, så jeg completed det der. Det er sving, det har jeg lidt svært med. Ej, har jeg kørt begge McLaren-bilerne endnu? Okay, so gap to the car ahead. 1.6 seconds. Hvad i alverden gik der galt i den pit, der havde både Verstappen og Alonso bare elendige pitstops? Eller hvad sker der her, hvor Norris og Piastri, de kæmper på toppen? Men hvad er det, de kæmper om? At komme først ind i pitstoppen, eller hvad? For I skal ikke også ind nu? Og den ene kører ind. Jam. Nu har vi altså Norris i pitten. That's a new fastest lap of the race. Altså, hvad sker der på de dæk her? Jeg går helt amok. Så Norris har kørt i pit og falder helt ned igennem klassementet. Så jeg kan ikke lige se, hvad de her McLaren-folk de skulle kunne gøre, fordi de falder fuldstændig igennem. Når Piastri han først kommer i pit, jamen så kommer han jo også til at falde ned på. Jeg ved ikke, hvor lav en placering. Jeg bliver nødt til faktisk at køre ud af banen, for ikke at ramme ham, fordi jeg kommer så meget hurtigere, end han gør, som man siger. Slipstrøm. DRS. Jeg når simpelthen ikke at lade ham køre i pit, det kan jeg se allerede nu. Wow! Jeg havde ikke lige regnet med, at han ville forsvare ud. Jeg skulle have lagt mig i racinglinen, så. Kunne han tage mig med DRS her, måske? Kunne han det? Kunne han nok godt. Kunne han nok godt. De her dæk her, dem kan jeg godt lide. Og nu ligger vi nummer 1. Vi har den hurtigste omgangstid. Miami er bare banen. Ja, man. Aston Martin-bilen. Ja. Ja, tak. Så Alonso og Verstappen er lige pludselig rigtig langt bagud. Vi skal tilbage i replay og se, hvad i alverden... Good job. That was the fastest lap of the race so far. Jamen, det går helt amok lige nu. Jeg sætter fastest lap time på fastest lap time. Og Alonso og Verstappen, vi må tilbage i replayet og se, hvad foregik der lige? De forsvandt bare lige pludselig. Der må være sket et eller andet, da de pittede. De gik fra at være foran mig til at være langt bag ved mig. Det er helt vildt, mand. Men jeg har også en anden tire strategy, end de har. Kan jeg se, jeg kører på mediums nu. Verstappen, han hænger stadigvæk i med de 7 sekunder. Men vi er stadigvæk langt foran. Langt, langt foran. Yeah, boy. Oh, yeah, boy. Yeah, boy. Synes også, jeg... Kan banen mere og mere nu? Verstappen begynder faktisk... Okay, jeg troede lige, han skulle til at være bagud med 8 sekunder. Men han ligger sådan om på de 7,5 der. Og koger lidt rundt. Jeg glæder mig så meget til at se replayet. Det var som jeg faktisk... Jeg sagde jo, at pitstop-sektionen i løbet blev meget, meget kritisk. Hvem kom ud først? Det var millisekunder, der afgjorde det her på toppen. Da de to Aston Martin-biler bare kom bravende bag Red Bull-raceren. Og så lige pludselig, så skete der et eller andet kritisk ved de pitstop, der mit bedste bud er, at de begge to havde dårlige pitstops. Eller, ja, altså... Jeg kan jo ikke vide det. Men jeg glæder mig til at komme tilbage og se, hvad i alverden der gik galt. For jeg fik foræret sejren, synes jeg. Det var virkelig, virkelig spændende, og nu er det som om, det bare blev sådan lidt... Nå ja, okay. Den tager jeg bare. Ej, okay, nu går det helt galt. Det var virkelig... For det var psykospændende der i starten. Og starter man nu bagud med 8 sekunder, og man kan begynde at revurdere sværhedsgraden helt. Vi kører på hard. Men kommer der ikke også en Monaco-bane lige om hjørnet nu? Det gør der jo nok. Men jeg synes, hard, der har jeg altså fået tæsk i. Jeg kører også en Aston Martin, skal vi lige huske. Er det de upgrades der bare går amok, eller hvad? Jeg synes godt nok, det er vildt, hvordan jeg bare lige kom foran. Og igen, Verstappen er altså bagud med 8,5 sekund nu. Vi sætter ham
fuldstændig af her. Desværre kan Alonso ikke nå ham. Men han vinder over Ferrari og McLaren, Alonso, hvilket er kæmpe for os. Det kan vi jo godt lide at se. Men vi kører os bare bedre. Vi lærer jo banen bedre og bedre at kende, får mere og mere erfaring. Det har jo også noget at sige. Fordi at det var som om, der var lige en... da vi skiftede til de her dæk her, der var der lige et par minutter, hvor vi bare sådan satte hurtigste omgangstid efter hurtigste omgangstid. Og det føles altså rimelig lækkert. Vi bragede bare igennem banen på de dæk her. Men startede jeg ikke på softs, eller hvad? Jeg kan ikke huske det. Det skulle man næsten tro, jeg ikke gjorde. Siden jeg er så meget hurtigere på mediums. Vi har nu 9 sekunder til at starte dem, og vi kommer til at køre den hjem i dejlige, solrige Miami. Der skal gå mange ting galt nu. Kæmpe dag for Aston Martin. Hvis jeg får en førsteplads, Alonso får en tredjeplads. Kæmpe dag. Jeg må sige, vi også har haft lidt brug for det. Jeg fejlede for sindssygt i sprinten der. Det gjorde jeg. Kommer efter den i hovedløbet her. Men sprinten, det var ikke en af mine fineste øjeblikke, det var det ikke. Det var ikke en af mine fineste øjeblikke. Her hvor vi altså ligger med 9 sekunder ned til Verstappen. Og selv Red Bull kunne altså ikke følge med i Miami. Sunny Miami. Det skulle vise sig at være den helt store triumf. Jeg får Aston Martin generelt. Vi får 2 podieplaceringer her, hvor jeg faktisk rammer en band. Ikke så godt. Det må vi ellers overhovedet ikke være ude at snakke med. Det kører så også bare godt ved det setup her. Det er så meget federe en oplevelse at spille med ret, fordi at man har brug for at kunne lave svingene med præcision, altså hvor meget man drejer. Hvor hvis du sidder med en controller, så er det sådan, enten så drejer du, eller så gør du ikke. Det er svært at ramme de der midterpunkter, hvor med et ret, der kan du ramme hver enkelt lille grad af, hvor meget du vil svinge. Og det er altså bare noget at sige. Oh. Okay, mate. Right, we've got some clear track in front of us, so let's make best use of it and make the next lap a quick one. You got this. Så min bedste lap er 1.32. Spillet vil gerne have, at jeg i hvert fald kører 1.35. Det tror jeg faktisk umiddelbart godt, jeg kan få til at ske. Så det her objective, det skal vi nok køre hjem. Bremser hårdt ned. Så Aston Martin. Once again, ladies and gentlemen. We did it. Once again er faktisk meget fejlagtigt sagt, fordi vi har ikke vundet siden løb 1, tror jeg. Jeg tror, løb 1 er det eneste løb, vi har vundet. Men samlet set kommer vi nok ikke til at vinde weekenden alligevel. Det gør Verstappen jo nok. Fordi vi fik jo ikke point i sprintløbet. Det skal vi jo faktisk også tænke over. Samlet set får vi vel ikke engang guld. Det gør vi vel ikke. Jeg får vel ikke en guldmedalje for Miami, fordi at sprintløbet også tæller med. Er det ikke korrekt? Og det er faktisk lidt nederen, så jeg kommer faktisk ikke til at vinde det løb her. Selvom jeg kører i mål som nummer 1. Okay, det er faktisk lidt nederen. Oh mate, great stuff. You hit that target. That sets us up nicely for the rest of this race. Yes. Gennemsmadrer lige det objective der. Ej, jeg elsker den bane her. Den er sådan tilpas hurtig. Jeg synes også, jeg har fået bedre styr på det her sving. Ej, jeg elsker bare den bane her. Den er hurtig. Der er lige lidt småchikaner og noget ulækkert. Men ellers så er den altså bare hurtig. Det her sving her, det har jeg så lidt mareridt om stadigvæk. Men vi er kommet godt efter det. Ja. Den her lap kunne faktisk godt blive hurtig. Nu har vi godt nok ikke DRS eller noget, vi kan drage nyt af, men jeg synes faktisk, at den her lap gør det okay. Jeg tror godt, den her lap den kunne være okay. 1.32.1 er simpelthen vores hurtigste. Jeg tror også godt, den her lap den kunne blive en contender. Vi har godt nok ikke den der DRS på langsiden, som jeg går ud for også har rimelig meget at sige, hvis man vil have den hurtigste lap. Men prøv lige at se den lap her. Lad os lige se, hvor hurtig... Jeg har på fornemmelsen, den er hurtig.
1.32.8. Vores bedste er 1.32.1. Ja, den var nede i 1.32. Det er sgu okay. Ja, tak. Fedt. Så nu kører vi altså den tredje sidste lap. Og Verstappen kan ikke følge med. Vi har snart 10 sekunder ned til ham. Og det er bare en stor fornøjelse at spille Miami. Måske en af mine... det er ikke engang bare, fordi vi ligger, som vi gør. Jeg synes bare, at den føles godt. Den er hurtig. Mange hurtige sektioner. Hvor det handler mere om at linde speederen, end at klods bremsen totalt. Ja, selvfølgelig lige her, der skal man godt nok helt op og stå på bremsen. Men der er mange fede sektioner, hvor det handler mere om at slippe speederen. For eksempel her. Bare lige linde speederen lidt. Her, der skal man så bremse. Her behøver man ikke. Og så her slipper man speederen igen. Så kører man ind på langsiden. Boom. Den er fed, den bane her. Ærgerligt, at der ikke var så meget action til sidst her, men sådan er det jo. Vi får en førsteplads. Alonso får en sikker tredjeplads. Han har 4 sekunder op til Verstappen, så han kommer ikke til at kunne konkurrere om sølvet. Kommer til at bremse rigtig sent her. Lidt skidt. But hey, det skal nok gå. Ja, næsten sekund langsommere var vi den lap der. Det føles heller ikke nær så godt, som den sidste vi gjorde. Ej, men generelt den her bane er bare en fornøjelse at køre på. Palmer og sol, det kan jeg lide, ligesom min ferie. Den her lap føles egentlig også okay hurtigt, indtil jeg lavede den fejl der. Kommer lige ud og faktisk lukker min bremser en lille smule op der. Skræmmende. Den føles hurtigt, indtil den fejl der. Jeg pusher også lidt nu, bare for at have et eller andet sjov i mit liv. Nu når der ikke er nogen foran, jeg kan overhale. Yeah, boy. Rammer faktisk banden der. Hold da kæft. Det var ikke planlagt. Nu kommer vi altså ind på den sidste lap, som er en slags victory lap. Der kommer ikke til at være nogen som helst, der kan udfordre om det her. Verstappen 10 sekunder, Alonso 14, Leclerc 20, Piastri 2. Nej, vent. Norris har mistet sin femte plads. Det kan jeg godt lide. Piastri er ikke en udfordrer på samme måde som Norris er. Norris er klart farligere end Piastri. Sygt nok, Norris han har sat en plads af. Jeg ved, om han så ligger nummer 6, eller om der er sket et eller andet. Okay, final lap. Let's go. Final lap. The victory lap. Ja, tak. Det kan godt være, at victory laps først er noget, man kører, når man har vundet løbet, men det her, det er mere eller mindre en victory lap. Fornøvelse, kan jeg lige skal sige. Fornøvelse. Og ikke meget hurtigere end Verstappen vi kører. Jeg synes vi har lagt omkring de der 9-10 sekunder et stykke tid nu. Men han kommer i hvert fald ikke til at hente os. Piastri ligger stadigvæk femmer. Han er faktisk ved at hente Leclerc nu. Wow. Sygt nok. Sygt nok. Så jeg skal i hvert fald lige tilbage og se, hvad skete der under pitstoppet. Og så vil jeg også gerne lige se, hvad der er sket med Norris egentlig. Jeg er lidt nysgerrig. Men det pitstop der, det er simpelthen... Det må have været et elendigt pitstop. Verstappen henter faktisk et halvt sekund på mig her. Piastri ligger inden for DRS på Leclerc. Det bliver spændende her med 20 sekunder, når de kommer til langsiden. Hov. Jeg er lidt for engageret i, hvad der står i stillingen. Sådan det. Her hvor vi kører over målstregen. Ja. Woohoo! Yes, guys, yes! Come on, boys! Fit, man. Oh, superb driving. That is the race win, my friend. Well done. Ja, tak. Leclerc bliver driver of the day.
Lad os lige se, om Piastri, han kunne holde den. Here we are then, a phenomenal Miami Grand Prix. And what a great show of skill from our race winners today. Ja, tak. Kæmpe dag for Aston Martin. Første og tredje, hvor er det stort. Jamen, hvor er det bare stort, mand. Kæmpe stort. Fandme godt løb. Aston Martin's performance today has shown that they can be competitive with the biggest... Yeah, man. Nå, lad os lige se den endelige stilling. Jeg er lidt interesseret i Piastri og Norris, hvordan det gik dernede. Dernede, siger jeg rigtigt, som om jeg er foran. Jeg var også foran. Så screw you guys. Men well, that was certainly an exciting weekend of Formula 1. Be sure to join us for more exciting Formula 1 action very soon. Og her ser vi faktisk, hvordan at... Jamen, vi får faktisk en uafgjort. Han ligger som nummer 1. Selvom vi egentlig har en uafgjort. 26 point får vi begge to i alt. Jeg får 26 point for at vinde det store løb, men får så 0 point i sprinten. Og Alonso ender faktisk nummer 3 samlet set på weekenden. Fedt. Men jeg skal altså simpelthen lige have set replayet. Det der pitstop der, hvad sker der? Okay, nu er det kun én lap, den tager. Tak skal du have. Sidste gang, der var det 3-4 i sidste video, jeg ved ikke, hvad skete. Så jeg ligger nummer 3 her bag dem. Bum, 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 bum. Så kommer vi ind i pitvinduet. Her kommer Johnny til det Jesus ind i pitten. Vi kan også godt lige tage den her. Jeg ligger lige bag dem, ikke også? Vi er enige. Jeg ligger bag dem der. De ligger lige foran mig. Alonso, der kører de over til venstre der. Bum, bum, bum. Alonso ved starten. Stikker jeg fra mig. Mm. Jeg kører i pit. Jeg får et fremragende pitstop. Hurtig pitstop. Og så kører jeg ud igen. Og så skal jeg simpelthen lige op og se, hvad sker der heroppe? Hvad sker der med jer? Det er meget spændt på at se, hvad der sker her. Så Alonso og Verstappen, de ligger og konkurrerer lidt her. Det er fint nok. Alonso er inden for DRS-afstand. Truer ham. Faktisk en rigtig fin position, han har til langsiden her. Kommer igennem det tekniske stykke her. Bliv ved med at pushe ham. Ja, så kommer du ud på langsiden med DRS, Alonso. Hvor det ligger nemlig DRS. Og han henter ham. DRS. Ikke langt fra, du går. Wow, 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 wow. Wow. Er det hans bremser, der låser, eller hvad? Verstappen kommer alt for langt ud i svinget. Jeg tror, han prøver at forsvare så meget, at det simpelthen går galt for ham, eller hvad? Her. Ja, han drejer fandme. Prøv at se der, han drejer. Men bremserne, de klodser sgu op. Han når så lige at redde den her, hvilket er sindssygt. Han når simpelthen lige at redde den. Hvilket er sindssygt. Han når lige at redde den. Hvor tusker min monitor, hvis jeg slukker. Hov. Hvor fanden er min fjernbetjening på monitor? Altså, jeg har en monitor, der er ved at slukke lige nu. Hvad fanden sker der? Your monitor is about to turn off. Vil du ikke nok lige stoppe? What the fuck? Okay, det er lidt kritisk tidspunkt. Nå, men han låser i hvert fald her. Ja, han når lige at redde den. Men ikke noget, der burde påvirke deres tid sådan sindssygt meget. Slet ikke i forhold til, at de er jo foran mig. Altså, de lå jo foran mig, inden vi pittede. Hvad går der så galt i pitten? Så han ryger ind der som den første i rækken, faktisk. Han kører ind til Aston Martin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Han har et horribelt pitstop. What? Han har et rigtig, rigtig lorte pitstop. Jeg er ikke sikker på, hvor man tæller fra. Jeg tror, det er fra, de drejer ind.
Jeg vinder jo psykopatisk mange sekunder her. Hvis man tæller fra, at de kører ind. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. De har to rigtig, rigtig sløje pitstops her, hvor jeg vinder mange sekunder. Jeg har et optimalt pitstop på lige under 3 sekunder. Ja, og så kommer han ud her bag Su, som jeg lige har overhalet. Og så ser han mig bare aldrig igen. Den grønne bil, der ligger deroppe i svinget et sted. Ja, han kan ikke engang se ham. Jeg har lige overhalet Su her. Det var ham, jeg var bange for, der ville bremse mig. Ham har jeg lige overhalet. Og ja, han er bedre til at gas senere, eller sådan. Han er bedre til at vende med at gas, til han vender lige ud af svinget. Ja, her kører han så op til ham, der er Su eller Sau, eller hvad fanden hedder, i kickbilen. Og det er ham, jeg var bange for, der ville bremse mig. Og han kører så i... Kører han i pit? Nej, det gør han ikke. Jeg troede, det var et helt andet sted, vi var. Ja. Okay, spændende. Så det er simpelthen to rigtig, rigtig sløje pitstops, der gør, at de fuldstændig smider det. Og det skal siges, jeg kunne ikke hente Alonso. Jeg kørte det bedste, jeg overhovedet kunne. Jeg brugte DRS. Jeg gjorde alt, hvad jeg kunne for at komme inden for DRS-afstand. Jeg kunne ikke hente ham. Men så smider de den bare her til sidst, hvor jeg får lov til at køre den hjem. Og der ser jeg mig bare ikke tilbage. Når først der ikke var nogen foran mig, så kører jeg den bare hjem. Så vil jeg gerne se, hvad er det, der sker med McLaren-brødsene? Så her er der Norris kommet ud af pitten, tror jeg. Kæmper lidt med Paris. Og nu kommer den anden McLaren-bil ud af pitstoppen heroppe. Kæmper han lige slår Paris derhen i svinget. Og der kommer den anden bil ud af pitten. Piastri. Ja, og så hvad er det så, der sker her? Fordi Norris, han kommer fra en femteplads. Jamen, jeg ved ikke. Altså, Piastri her, der ligger nummer 7. Han ender jo med at tage pointene deroppe fra Norris. Så hvad sker der her? Det skulle vel aldrig være noget action på langsiden. Ligger kæmper med Red Bull-bilen. Kommer på den ene side. Flot. Flot overhaling. Jeg vidste slet ikke, man kan overhale der. Det har jeg aldrig gjort. Hold op. Okay, Piastri, der er ild i ham. Godt sving, faktisk. Kommer ud på langsiden. Har jo nok DRS her. Det må han jo have. Min anden monitor også. Jeg kan seriøst ikke se min monitor, fordi den er ved at... Der er sådan et kæmpe billede på den, at den er ved at slukke, fordi jeg har spillet i så lang tid. Lidt nederen. Så er det min monitor, eller min skærmtænding. Altid noget, den ikke gjorde det midt under løbet. Men jeg så overhaler Piastri, simpelthen også Norris her. Det skulle vel aldrig være på langsiden, den klassiske. Fordi at... Lad os lige prøve at se her. Piastri, Norris... Han ligger... hans... Nej. Hans bremser låser fuldstændig op her. Norris med en kæmpe fejl. Hans bremser låser her. Wow. Hold da op. Norris, han giver os nogle gaver. Det må vi bare sige tak for det, Norris. Jeg har ikke engang fødselsdag. Han er jo lidt en rival til mig. Rating rivalry. Jeg håber bare et rivalry med ham, der er Sergeant. Sergeant. Det vidste jeg slet ikke, jeg havde. Jeg kører aldrig mod ham. Her hvor vi får sygt meget XP for det der løb der. En sejr, det giver godt. Og vores overall rating er nu 69. Vi har lovet Aston Martin, vi vil slutte på 70+. Så... Og der er altså rimelig meget tilbage i sæsonen.
Og vi får mere og mere sådan indflydelse på Aston Martin-holdet. Han er stadigvæk langt mere Alonso, men vi bygger det virkelig op her. Alright. Og snart så får vi den der ignition bonus, som vi vil research. Så kommer vores bil virkelig til at stikke af. Det kan jeg godt lide. Det var helt vildt med det pitstop der. Det må da have været et elendigt pitstop. Eller er det bare den pitstop-tid, de bruger på den her sværdesgrad? Det kan bare ikke passe på hard. Altså, de brugte virkelig lang tid. Begge to. Jeg skulle næsten have tjekket de andre drivers pitstop, om det var lige så langsomt. Hold kæft, de tabte mange sekunder på de pitstops der. It seems as if you have a new rival. This is the perfect opportunity to show the world why you belong in this sport. And to show me why you belong amongst my very exclusive clientele. Yeah. That's a joke. I love working with you. Hvilket er lidt sjovt, at jeg har en rival, fordi at altså, jeg kører aldrig mod ham. Sergeant. Så det bliver målt på, det er vores stats, eller hvad? Det er sådan lidt lol. Altså, jeg kører jo ikke... Teammate rivalry, der fører jeg. Championship rivalry. Ej, vi har ikke lige nogen rival der, fordi vi vinder ikke championshipet. Hvad er det her for noget? Der er nok en masse. You can select drivers from the left-hand list, and they will then appear. Alonso har faktisk en sygt høj rating. Ratings listed in red are lower, while higher and equal ratings are shown in white. Hov, her har jeg da min kontrakt, hvis jeg vil forhandle den, eller hvad? The team expects you to reach a target by 70, lige bag min webcam. Review contract. Here you can review your recognition information. You will see a comparison between you and your teammate, as well as any bonus you have applied. Yeah. Below that, you can see a list of your current perks that come with your recognition level, so you can unlock more and really push the development of the car. Review contract. Your current contract target and set something lower if you're struggling. The team won't take this lightly, though, and you will struggle to improve your recognition this season. But it's better than potentially getting fired. This option will only be available when you're below your target rating. Så jeg kan review min kontrakt, hvis jeg ikke mener, at jeg kan nå de der 70 overall rating. Men det er kun en mulighed, man har, hvis man er under det, som man er ved at opnå. Men jeg er sådan set under, så jeg kan godt gøre det, men jeg kommer helt sikkert over de der 70, er du sindssyg. Så det her, det er så standings. Jeg ligger nu faktisk rigtig flot og klart nummer to. Norris har haft altså ikke de bedste løb her. Altså, Norris har virkelig sejlet her. Hold da op, Norris. Han har godt nok haft et par hårde løb. Jeg har faktisk hentet Verstappen rigtig meget. Jeg kommer ikke til at hente ham. Det tror jeg simpelthen ikke på, men jeg har hentet ham rigtig meget. Perez ligger under Norris og ned, og Alonso på en flot, flot 6. plads. Kun 2 point op til 5. pladsen. Det er i orden. Constructors ligger vi også rigtig solidt, nummer 2. Og så har vi resultsene her, hvor jeg altså har vundet 2 løb nu. Det er fedt. Rigtig fedt. Det er nice. Ladies and gentlemen, tusind tak for støtten på de her videoer. Tak fordi I set den. Vi ses i det næste. Husk at like.